Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen tilbage til min kanal og til den her video. Jeg ved ikke, hvor jeg er forsvundet hen, men i hvert fald er jeg tilbage igen. I dagens video, der skal vi snakke om, hvordan man overlever de her kolde måneder, som der er lige nu. Det er sådan januar, februar, marts. Hvis vi er heldige, så begynder det at blive forår deromkring. Personligt elsker jeg sommer og sol og varme og strand og alt det der. Men det må vi jo ligesom vente til selv gider at komme. Men det skal bestemt ikke betyde, at jeg ikke kan lide de kolde måneder. Og der er en masse ting, man kan gøre for at overleve de kolde måneder. Og derfor tænkte jeg, at det kunne være rigtig sjovt at vise jer nogle af de ting, som jeg selv gør for at overleve de her iskolde måneder. Og så håber jeg bare, at I glæder jer lige så meget som mig til at se en masse nye videoer. Jeg lover, der kommer en masse. I hvert fald, så vil jeg rigtig gerne vise den her video, så lad os bare komme i gang. En ting, man ikke rigtig ser om vinteren, er den grønne og smukke natur, men man behøver altså ikke at vente helt til forår, før man kan se alle de smukke planter og blomster. En ting, som jeg godt kan lide at gøre, det er at købe falske planter, fordi så skal jeg heller ikke passe dem, og man bliver helt vildt glad af at kigge på den grønne farve, og så dekorerer de også rigtig flot på ens værelse. De her er fra IKEA, så der kan man i hvert fald få en masse forskellige. Det lidt kedelige og kolde vintervejr, det giver bare en helt vildt meget lyst til at blive inde og bare se en masse film og tv-serier. Og der bliver Netflix altså ens bedste ven. En af mine yndlingsserier lige for tiden, eller det har det været i lang tid, det er Pretty Little Liars. Og jeg kan også rigtig godt lide den her serie, som hedder The Carrie Diaries, som er ligesom forhistorien til Sex and the City. Et must have om vinteren er en masse lækre jumpers, fordi man jo nærmest ikke går i andet. Og butikkerne har altså en masse fede items, som man kan købe her lige for tiden i de kolde måneder. Og det behøver altså ikke at være kedeligt, bare fordi at man skal gå i jumpers hver dag. Derfor har jeg tilsat sådan en lille detalje med den her rigtig fine blonde BH fra Pieces, som jeg bare synes gør et hvert outfit lidt mere spændende. Okay, jeg er virkelig en frossen pind, og der skal ingenting til, før jeg fryser, som er lidt af et problem, når man bor i Danmark. En af de bedste opfindelser i den her verden er altså et varmetæppe, som man kan ligge under sin dyne, og så giver det bare helt vildt meget. Jeg elsker at have det liggende om aftenen, inden jeg skal sove, mens jeg ligger og ser fjernsyn eller læser. Det er virkelig lækkert. Vinteren kræver jo også nogle ekstra makeup essentials, og nogle af de ting, som jeg vil anbefale, at man altid lige har med sig i en lille makeup-taske, er en rigtig lækker håndcreme, en god læbepomade og så måske også en pakke lommetørklæder. Man ved jo aldrig. Selvom jeg absolut intet har imod de kolde måneder, så elsker jeg altså også bare sommeren. Og der er Pinterest et af de bedste steder at kigge på billeder fra hele verden, hvor man kan drømme sig væk til alle mulige dejlige lande med varmt vejr, så man kan glæde sig til, at det bliver sommer og sommerferie, og man selv skal ud og rejse. Musik.
en rigtig god ting, man kan gøre for sig selv, det er at skrive nogle mål ned for det nye år. Både hvis man har nogle ting, man går og glæder sig til at se frem til, men også hvis der er noget, man gerne vil opnå. Det at have det på papir gør nemlig en mere målrettet, og så husker man også på dem. How to Survive-råd er at beholde sine julelys og levende stearinlys på værelset. De kan nemlig sagtens holde et par måneder til, og de hygger rigtig meget, når det er mørkt. Det var alt for den her video. Jeg håber, at der var nogle fif, I kunne bruge. I må meget gerne skrive ned i kommentarboksen, hvad for en af de her ting, som I synes var det bedste fif, og som I kommer til at bruge i alle de her kolde måneder. Og så må I meget gerne give den her video en thumbs up, hvis I godt kunne lide den, og hvis I gerne vil se mere af den her slags how to survive videoer. Husk også at abonnere på min YouTube-kanal, det er lige der, ellers kommer der en knap flyvende hen over skærmen her, så I kan følge med på kanalen og se, hvad der sker herinde. I må også meget gerne gå ind på min blog og på min Instagram, hvor I også kan følge med, og der kommer også til at være en masse nyt materiale nu, hvor jeg sådan er kommet i gang igen. Det var alt for den her video, og det var alt for mig i dag. Jeg håber, I har det fantastisk og nyder livet, selvom det er koldt lige for tiden. I må have det rigtig godt. Vi ses. Hej!